Og jeg bestod. Prøv en praktisk ripperhus i skiver. Den er lidt bedre end andre gode oste. I år er han en nævehunger efter retfærdighed. Det der var min næve. Dobbelt for fedest. Hvordan gør han det der med sit ansigt? DreamWorks Kung Fu Panda 2 i biografen 16. juni i 3D. Hej. Dag. Vi er kommet for at tale om Gud. Fedt. Kom ind for. Der er også noget, jeg vil tale med jer. Ja, jeg skal jo i gang med at bygge op. Og planen er, at den her væg, den skal ned. Og så ellers et helt nyt trægulv. Og der er jeg altså kommet i tvivl. Skal det så være silebensparket? Det er ikke alle, der overgår et lønligt byggeprojekt. Hvad synes I? Excel-byg gør. Book et gratis og uforpligtende møde med en fagmand i det lokale Excel-byg. Så er du godt i gang. S3100. I am a nickel. Det er jo vinderforsøg. Altså, det er så simpelt som det er. Hvis vi mentalt, så er der i hvert fald ingen tvivl om, hvad det er, vi skal forberede os på. Vi skal ud og vinde, og vi skal ud og give alt, hvad vi har. Man kan sige, at losing is not an option. Nej, at tabe er ingen mulighed for Danmark, hvis de vil med i semifinalen her ved U21 EM. Det er tid til EM-studiet, det er tid til at se frem mod det, vi godt kan kalde en finale for Danmark, når de i morgen møder Hviderusland. Velkommen til jer hjemme i stuerne, og også velkommen til jer to, anfører Andreas Bjelland og landstræner Kjeld Bordinggaard. Kjeld, lad mig starte med dig. Den her kamp i morgen, er det den vigtigste for dig som træner indtil nu? Ja, det må jeg sige. Det er det. Det har været vores helt store ambition, at vi skulle. Kommer vi til at kunne se i morgen, Andreas, at det her det er en vind- eller forsvindkamp, som Mark Jensen kalder? Ja, forhåbentlig får vi vist på banen noget kærlighed og noget vilje for ligesom at få den her sejr. Som de andre siger, så kan vi ikke bruge et point til særlig meget. Så vi skal have 3 point, og vi skal have fremover stepper. Men det er sagt, så skal vi også angribe med omtanke. Det er et dygtigt hold, vi skal møde. Så angribe med omtanke og forhåbentlig så udløser det 3 point. Det kan vi jo kun håbe på. Der bliver brug for både erfaring og rutine og lederskab, når det gælder kamp mod hviderusserne i morgen. Og den her erfaring, det er der altså et par spillere, der har både fra A-landsholdet og fra Champions League. Det er Mathias Sanker Jørgensen og Mark Jensen. De skal holde under, når andre koger over. Ja, man skal selvfølgelig drage nytte af tidligere erfaringer og tidligere kampe, man har stået i med eventuelt klubhold eller landshold i lignende situationer. Og det er selvfølgelig sådan noget, der man skal trække på i sådan en situation. Mark Jensen og Mathias Sanker Jørgensen er 2 af Kjeld Bordinggaards mest rutinerede spillere. 2 af dem, der skal vise vejen i kampen mod Hviderusland. Jeg vil sørge for at bidrage med, at jeg hele tiden råber folk op. Altså, vi skal være 100% i morgen. Vi skal gå lige til stregen, og en gang imellem også lidt over, hvis det er væk. Ja, det tror jeg helt sikkert er nøglen, fordi vi ved altid, hvad vi kan. Opladningen er nu i gang. Vi skal ud og vise, at vi vil vinde, og jeg synes, vi skal have den attitude med hele vejen. Og frygten for nederlag for budskabet. Sådan gør vinder vel aldrig. I bund og grund, altså, man tænker jo ikke på, at man kan gå ud og tabe. Man tænker bare på, at man spiller det ud. Kjeld Bordinggaard, hvad betyder det for dig i sådan en situation, som vi står i nu, at du har erfarne spillere som både Sanker og Mark Jensen på dit hold? Ja, det er meget vigtigt. Altså, de er i stand til at skabe det rigtige spændingsniveau. Der er nogen, der er ved at gå over, så viser billederne her også, at Sanker, Mike og også Andreas er med til lige at gyve olie på vandene, så vi bevarer fokus. Det er vigtigt. Er det noget, du sådan har snakket med dem om efter? Du forventede, du at de gik ind og tog et ansvar? Nej, det gør de helt naturligt af sig selv. Vi har mange ledertyper, og også andre end dem, lige med anførbinden på. At noget af det, der fungerer rigtig godt på vores hold. Du er jo anfører på holdet, og
ligesom Mathias Sanka og Mark Jensen, en af dem, der tager ansvar i sådan en situation her. Hvordan mærker du, det sker sådan helt automatisk, som Kjeld siger? Ja, men jeg er lidt ældre end nogle af de andre, og har været med længe, og kender gamet måske lidt bedre end nogle af de andre, nogle af de unge spillere. Så det er klart, at vi er nogle af dem, der skal gå forrest. Vi har prøvet mange ting, og guide folk på banen og vise vejen fra. Hvordan går I forrest? Med noget vilje, have gæret på banen, og som Sanka her tager fat i nogle af spillerne, hvis de er ved at gå lidt over.